Hvad fanden er det, vi skal? Der er en anden idiot, der hedder Thijs, som har slået Isabella. Det er en anden gut, hun har mødt, og så han prøvet at score hende, og så han fucking klappet hende en. Jeg slår ikke på nogen fra hans, okay? Fucking lukker du røven, okay? Jeg gør det kraftedeme ikke! For satan, mand! Gør det her, okay? Du kan ikke fucking stoppe mig. Forældre til fire. Ej, luk nu i, ikke altså. Altså, hvad fuck sker der med dig? Skriv en bog om det, mand. Jeg får fucking kraft af at høre om det der. Fortæl lige helt præcis, hvad er det, der er sket med min søster? Jamen, altså, hun sagde, at han prøvede at score hende, og så sagde hun fra, og så slog hun hende. Så nu mener jeg mere præcist. Det er jo det, der skete. Altså, hvor slog han hinanden? I ansigtet. Ja, okay, altså. Hvor skete han? Det ved jeg sgu da ikke for helvede. Er det ikke lige meget? Det bare var det hjemme hos jer? Var det hjemme hos ham? Altså, hvor kender det hinanden fra? Altså, fucking ved jeg sgu da ikke, mand. Det kan sgu da også være lige meget, om det er fucking sket i skolen eller bonbonland. Jeg skal sgu da ikke slå hende. Nej, altså. Det er bare, der må være en grund til, at han slog hende. Prøv nu fucking lyt, Jan. Han prøvede at fucking score hende, når hun sagde fra. Ja, ja, men altså... Hvad? Det er bare... Altså... Jeg forstår ikke... En, der ikke engang kender din søster, Frans. Altså, hvorfor skulle han lægge an på hende? Altså... Hun er 14 år, og han har en båd. Ja. Ja. Altså... Altså, hvad fuck er det, du prøver at sige, Jan? Siger du, hun lyver, eller hvad? Nej. Jeg var kritisk. Prøv at Jan, jeg fucking bremser op en gang til, hvis du er ved med det der. Er du med? Jeg har undskyld, men altså... Jeg var svært ved at sige min søster. Altså... Omgås med sådan en, der har en båd. Altså, hun er 14, Frans. Altså, hvor kender hun dem ud fra? Jamen, jeg fucking aner det ikke, Jan. Er det knaldet eller noget andet, altså? Knaldet? Ja. Faktisk, sin søster, hun er 14 år. Ja. Min mødte om røget som 12-årig bag brusen. Ja, okay, men altså nu er jeg ligesom svært ved at forestille mig, at din søster om bag brusen. Altså, nej, og det skal du fucking heller ikke, okay? Er det her, eller hvad? Ja, det tror jeg. Lad os bare skrive. Frans! Frans, du er der! Frans, stop!
Hvad fuck laver du, mand? Er du Thijs? Frans, stop dog! Er det ham der? Nej, hvad? Jeg spørger dig kun 3 fucking gange. Er du Thijs? Ja, nej, nej, nej! Thijs, hvad snakker du om, mand? Fucking lyver for mig, så spørger jeg dig, er du med, Thijs? Jeg ved ikke noget, mand. Fucking gør et eller andet, mand. Du står jo bare for helvede. Frans, lad du være for helvede. Er du Thijs? Jeg ved ikke noget, mand. Ja eller nej? Jeg ved ikke noget. Frans! Fucking idiot, mand. Jan, tag deres punkter. Hallo, tag deres punkter, der er skridt, mand. Seriøst, hvor fucking dum han må lov at være, mand. Hva? Åh, kæft, mand. Så siger han ikke noget. Så står han bare fucking til åben, ikke der? Ej, mand. Helt ærligt. Ej, nu ved jeg, så vel er du glad, var jeg. Kræftet med sådan her, en rigtig bror, han opfører sig. Ej, lad os prøve lige at tjekke, om der er kort og sådan nogle ting i det, som du bliver færdig i. Ej, hej, sis. Hvad så?